Hallo? Hallo? Er du? Ja, ja, okay, slap af. Ved du, hvor garage 4 er? Hvad siger du? Ej. Ved du, hvor garage 4 er? Og det er oppe på lige deroppe. Du kan få et lift, hvis der er. Altså, jeg har en bil. Jamen, den kører 8 minutter, den her. Prøv at høre. Ja, okay. Så jeg ja, okay. Kom, nå, skal vi til garage 4, eller hvad? Ja, jeg vil sige til garage 4. Okay, men jeg bruger lige, der er en nos på den nemlig. Er der? Er der ikke. Nå. Skal vi lige teste den? Ja, kom med det. Skal vi lige skal vi lige se, om vi kan flikke fra politiet med den? Nej, det synes jeg ikke. Men du burde have en molotov. Har du ikke noget? Og vi vil have en molotov? Ja, kunne fandme vi have en molotov. Hvis du kender til indpavlen, så tager vi lige nogle molotovs. Ja, det er kraftigt med. Jeg har faktisk lige kommet ud af fængsel, fordi jeg kom til at kaste en molotov på en patient. Ja, det er 5 minutter. Jeg kender godt, når den lige sådan smutter. Åh! Det er kraftedme i orden, det her. Jeg er ny, jeg havde glemt min kode. Nå, altså, tag dit tøj på. Det er fucking varmt. Hvad fuck fik du? Hvad fanden? Men kan du lige tage noget tøj på? Åh jo, altså et par bukser på, så, fordi det er varmt, det er fucking sommer. Ja, og tag en... Sådan der. Ja, du kan bare stejle den. Du kan bare stejle den, altså, til flyver. Skal jeg? Okay, ja, ja. Og så gør det, hvad du laver. Du skal gøre det. Du gør den der, hvor det er højest. Hvad laver du? Op på hovedet. Nå, det er rigtig nok faktisk. Du er væk til at køre. Skal jeg lige godt, eller hvad? Nej, hold kæft, jeg styrer på det. Du smadrer min knallert. Hvad mener du? Nej, hold... Øj! Lige den idiot. Det er kom, kør så. Øj. Okay, du, der kan ikke mere. Den kan ikke mere. Kom nu, Reichen. Øj. Den kan ikke. Øj. Ja, Sandy. Nej, Pelito B. Nej, min knallert virker ikke mere. Den er lidt rusten og lidt tape på den. Bare kør mod ham. Bare kør modsatte vej til motorvejen. Den her? Nej, den modsatte vej. Nå. Og så bare kør modsatte side. Men skal vi ikke brænde ham herop? Der er ingen, der ringer til dig. Bare lige... Så bare lige sæt den lige på højtaler. Så hallo? Sæt den lige på højtaler. Så? Jeg vil bare sige, at jeg har bestilt til kl. 6. Sygt. Hvem er det? Bare pizza, eller hvad? Ja, altså, det er aftensmad og pizza, ja. Ja, men fedt. Så jeg er hjemme der... Er din kæreste? Ja, det er fint. Tak. Er din dame det der? Hvad hedder hun? Det skal jeg nok. Ja. Skal vi lige hjem og tænde noget lys? En saks på bordet eller to? Ja. Hvor skal du ikke en saks at tænde lys? Super godt. Det gør vi. Hedder du Lukas? Hej. Var din dame, du lige snakkede med der? Det var min mor. Din bor du stadig hjemme? Gud, jeg er kun 25. Hvad tror du, det er? Oh, klar på sinder, klar på sinder. Ja, kom med det. Ej. Og vi skal skubbe bolden hurtigt. Ja. Nej. Min bil. Nej, det er ham den fede. Yes. Der kommer en kraftedme. Hvad så fede? Hvad så tykke? Hvad så der? Velkommen til klubben. Hvad så? Er du klar på at tabe noget vægt? Tab så, ja, nej, I skal sgu ikke brænde mig, så vil jeg hellere... Nej, du skal ikke... Hvad fanden, mand? Hvad laver du? Du behøver da sgu da ikke at binde... Ja, okay. Jo, han skal ned på knæ med dig. Så tab det... Nej, nej, hvad? Hvorfor? Er I gang med at kidnappe mig? Nej, vi skal bare brænde dig. Nej, du skal ikke... Ja, kast på. Det er sgu da bare nødt. Prøv, det er det her, alle modellerne, de gør. Jens, vi har kun inviteret dig op, for at du kan få en molotov. Lukas, pas lige lidt på. Prøv lige at gå lidt tilbage, Lukas. Jeg hedder Noah, for helvede. Okay, prøv. Okay, Mark, nu skal du høre. Alle de der modeller der, ikke? Det er de alle modeller, det her, det er et hemmeligt trick. Man kommer ikke. Jeg kommer bare lige her. Jeg står bare lige her, er det okay? Nej, det er ikke tæt. Det er ikke så godt, du står tæt på. Du skal gå lidt tilbage nemlig. Okay. Jeg står bare her. Så du skal, hvad det hedder, okay. Skal jeg bare drikke øl eller hvad? Så er det bare. Nej, du skal bare stå her. Er du klar? Ja, jeg er klar. Okay. Er du helt klar? Ja, ja. Okay. Oj. Ej. Oj. Så sent. Oj. Så er det Mark. Hold kæft, men alle kalorierne, de brænder bare af. Hvorfor skal jeg blive anmeldt til politiet? Hvad mener du? Du har ikke sendt mig nogen regning. Du kan ikke bare ringe til mig og sige, at jeg skal sende dig penge, og så sige, at jeg bliver meldt til politiet. Er du syg i hovedet? Men... Kan man ikke sådan... Sole... Ah! Dejl! Min bil! Dejl, kom ud! Ej, jeg ved godt, der er mekaniker. For helt Simon, hvad fanden laver du, mand? Men jeg har ikke et våben eller sådan noget. Jeg kan ikke bruge det her. Simon, hvad fanden? Du er dum, Carver. Har du nogle morfinpiller på dig? Hvem var det, der kørte der? Fuck, du er dum, var det dig, der kørte?
Ja, det var sgu ikke mig. Var det dig, der kørte, mand? Hvad fanden laver du, mand? Du? Er du syg? Du? Au, min... Kom så, Lukas. Kom så, Lukas. Jeg hedder Noah. Noah, Noah. Kom så, Noah. Åh. Hey, hey, det er mig, der ikke kan gå. Ja, jeg bruger for en kørestol. Okay, jeg vil så bare lige komme med her. Ja, jeg har brug for plads. Hej, Mark. Hej, Henrik. Ej, nu Mark. Hej. Igen, mand. Hey. Henrik, du, jeg har en, du skal møde. Jens. Hvem? Hej, Henrik. Du lige kommer med. Hvem er det? Jeg hedder Noah, din idiot, mand. Jeg der har brug for en kørestol. Kom med. Nej, det er mig, der er Jens. Henrik, jeg kan ikke lige gå, så jeg har brug for en kørestol. Godt. Kommer lige med. Tilbage med Henrik, lige med. Hallo. Har du brækket din ben? Åh, for helvede. Så snakker vi ikke om det. Kørehold. Jeg har ikke kørehold. Hvad er der sket, dreng? Ja, det er fordi, at... Det er fordi, at... det er faktisk ikke mig. Det er ham, som der ikke kan gå. Ja, det er faktisk mig, der skal have en kørestol. Ja, det er fordi, hans ben det er brækket. Skal de brække dit ben? Perfekt. En kalorie, ikke? Hent lige en kørestol. Så for sent. Tak for det. Jamen, jeg har også skudt så bare en kalorie her i. Kør mig, Jens. Sådan. Jens, prøv at kaste ud over. Jamen det... Nej. Altså her, eller hvad? Ja. Nej. Hej. Hej. Åh, der ligger en død mand. Jeg har ikke lige slået ham ned. Hvorfor ligger der en mand der? Jeg har ikke lige slået ham ned. Okay. Hey. Jeg kaster den ud foran. Ah. Fuck, hvor smart egentlig. Så kan jeg bare lige kaste ud foran bilen, og så altså, prøv at se den der scooter der. Ja, det fik det. Det får dem til at stoppe. Hvad så, fyr? Kan de få det lift? Ja, bare hop om bagpå. Okay, prøv lige vende lidt. Hvad er det der? Du sætter dig i kørestolen, så holder jeg kørestolen bagved en stor. Det er en knallert. Kan du ikke lige se det der? Prøv lige at gå af og se det. What the fuck? Hvad er det der? Hvad fuck er det der? Jamen, prøv lige. Du kan ikke køre med det der på der. Prøv lige at se det der. Du bliver nødt til at se det der. Hvad er det der? Det ved jeg ikke. Det er sgu da ikke. Det er ikke godt. Prøv lige at komme og se. Nej. Prøv lige at se. Her, den kan ikke køre den der, jeg tager lige hul i nøglen. Prøv lige at sætte nøglen i igen. Jeg stopper bare, jeg tester bare lige hurtigt. Prøv lige at sætte nøglen i igen. Vi tjekker bare lige nøglen i. Ja, jeg stopper nøglen, mand. Vi skal sgu bare lige tjekke, om det er... Nej. Det er en princip i det der. Det er sådan der. Nej, vi mangler kraftedeme med... Er det her, der døren? Er det her, døren er? Mangler vi benzin? Nej, men vi mangler sgu da kørestolen. Okay, jeg har en idé. Okay, jeg har en idé. Er du klar? Ja. Du skal lige informere mig om den. Hvis du løber op ad en stige, så skal du lige sige det til mig. Det gør jeg ikke. Jeg kører herind. Okay. Ej, for... Stop, det er min knaller for helvede. Åh, undskyld, du har stået misforstået. Ah! Nej, hvorfor? Nej! Hvad er det for sig selv? Okay. Skal jeg lige hurtigt bruge det tip, jeg fortalte jer om i en af mine... jeg ikke husker, det er ikke den seneste video, men den næst seneste video, tror jeg. Skal jeg lige bruge det? Så får I det at se i aktion. Prøv at se her. Kør ind her, hvor der er politibiler ikke kan komme igennem, og så... Bum, så er vi kraftedeme frie. Så er det bare med at komme væk. Nå, nej, de har politimotorcykler. Nej! Jeg er færdig. Bak dem fra scooteren, det kan man ikke. Det kan du ikke, når du kører. Det er fucking nederen. Åh! Okay, jeg har en idé. Okay, hvis han kommer sådan op tæt på mig, ikke? Så stopper jeg. Så går jeg af, sparker ham af, og så sætter jeg mig op og kører videre. Jeg tror, det ender godt. Så skal han bare være på min venstre side. Kom her! Oh nej. Nå. Hvad er han? Channel switched. Jens! Ja, hallo? Okay, jeg kan ikke høre dig, men det er fint nok. Har de dig, eller hvad? Har de dig? Jeg tager fri. Jeg kan jo ikke svare, hvis du ikke kan høre mig, din klunk. Jens! Ej, jeg er jo dum. Kan jeg ikke ham, du vil stjæle den fra? Ja. Hey, spil lidt. Hey. Hey, fyr. Hey, hallo, fyr. Hey, du kan ikke køre med den der. Prøv lige se det der. Der er noget dækket. Prøv lige at komme af en gang. Der er ikke noget gennem dækket der. Nej, der er ikke noget gennem dækket der. Du kan ikke køre med det der. Jeg tager lige nøglen ud af her. Ja, ud af den der. Du kan ikke køre med det der. Nu går jeg kraft.
Du kan ikke I gør det kraftedeme ikke igen. Nej, altså, nøglen igen kører. Bare rolig, vi fikser. Jeg kan sgu ikke sætte lige nøglen i. Er du klamt hår på ryggen? Ja, du skal... skal vi sætte nøglen igen? Kraftedeme. Jamen prøv at, det er fordi, vi skal lige hurtigt teste. Jamen det er fordi... Okay, jeg skal til strip club! Fuck, du har meget hår på ryggen. Han er jo død. Hold nu kæft! Kør med hvad? Ja, det, du kan ikke køre med det. Det hedder carburator. Ja, du har lige kørt med det. Ja, du kan ikke køre med det. Det er... Hvorfor kan ikke? Det er fordi, det kan du ikke. Okay, du har lige kørt på den. Kan man ikke. Nej, men det er ikke godt for dig. Vi skal lige prøve at hoppe af, så vi viser dig, hvad der er galt. Prøv at se, du kan lige hurtigt... Nej, fyr. Prøv at se, hvad der er galt, mister. Du skal se, hvad der gælder, mister. Det okay, er ikke at... det, altså det er helt galt. Det er, okay. Lukas, prøv lige at hoppe op på den, så prøv lige at vise ham, hvad der gælder med den. Jeg prøver lige at hoppe op. Du må lige gå væk, fordi det kan godt være, den springer. Du må til lige... Du skal lige passe på, Fylde. Du skal se kammeraterne, ikke? Den er, der ja, det er altså helt væk, det der. Det er fordi... Hvad? Ej, der er også lige mig for helvede! Kør! Hallo, Jens. Kør nu for satan. Kør. Nej! Jens! Alle mine hår brændte af! Kør! Det gjorde han det der! Ej! Nå, lad os lige tage bilen her. Ja, jeg tror det er Agnes. Nå, der sidder en i den! Ja, det er... Løb! Jens, jeg tror du skal løbe ud. Ja, jeg kommer til at tage sæl på. Hey! Vi tager Drag Race! Drag Race, kom! Ej, det gjorde han ikke. Hold kæft, en spæde, mand. Kan du høre mig her, Jens? Hvor er jeg? Du er midt ude, jeg tror du kørte galt på scooter. Jeg kom til at køre i noget, og du brændte dig selv med molotov. Okay, vi skal lige hurtigt have dig på hospitalet, Jens. Ja. Kom lige ud med dig. Ja, okay. Hvad så? Ej! Hvad fanden? Hold for helvede, hold da kæft, der røg en dør. Må du prøve at høre i en? Må du prøve at høre i en?